Jeg hedder Julie. Og jeg hedder Mia, og vi kommer fra klasse 309, der er marketing. Ja, og lige nu der repræsenterer vi titlen Handelsgymnasie, hvor vi er i gang med at arbejde med erhvervscase. Og det er også erhvervscase handler om Lagkagehuset, og vores gruppe er så i gang med at lave en markedsanalyse og samt at kigge på deres økonomiske situation. Ja, og lige nu ligger vi rigtig meget fokus på Lagkagehusets værdier. Det her forløb har været meget spændende og hyggeligt forløb. Mm. Og så glæder vi os rigtig meget til den 23. hvor det er, vi skal sende vores video, som vi har optaget, for at vise, hvad det er, vi har arbejdet på her det sidste stykke tid.